Det hele starter her. En app, der samler din træning, dine fremskridt og alt det, der holder dig i gang. Kom med og lad mig vise dig, hvordan. Scan pokken og få vejledning til øvelsen. Du får instruktion, data og en mere motiverende oplevelse. Helt automatisk. Du træner, appen husker. Er du i tvivl om, hvad du skal lave i de åbne, funktionelle områder? Bare scan pokken, så får du masser af inspiration til udstyret og området. Og du er i gang på få sekunder. Din personlige træner kan hjælpe dig, også når du træner selv. Her får du feedback, programmer og beskeder af din træner direkte i appen. Det gælder også i cardio. Vælg en tur igennem New Yorks gader eller en instruktør, der presser dig lidt ekstra. Her er der adgang til mere end 500 træningsoplevelser med over 400 instruktørledede klasser og 100 ruter gennem spektakulære landskaber. Og ja, den gemmer det hele, så du kan følge med i din udvikling. Alt hænger sammen. Din træning, din data og din udvikling. Det hele samlet et sted.